Hej og velkommen til. Det her afsnit, det bliver altså en lille smule nørdet, så er du advaret. Det er sådan, at jeg i det her afsnit har tænkt mig at snakke om, hvordan vi håndterer de her mange forskellige typer data i form af filer, som vi har på vores kunder. Der er mange måder at gøre det her på, og den måde, vi gør det her på, det er en selvlært måde. Det er en metode, som har udviklet sig over de her næsten 20 år, MediaMouse eksisterede. 18 år for at være helt præcis. Og den fungerer for os. Det kan godt være, at den ikke fungerer for dig, men det kan være, at du kan finde noget inspiration i den i hvert fald. Fordi uanset om man er et trykkeri, eller man er skiltevirksomhed, eller man er reklamebureau, tekstforfatter, freelance grafiker, illustrator, oversætter, whatever, jamen så kommer vi ikke udenom i dag, at man har jo med en hel masse forskellige filer at gøre. Måder, man gemmer sine kunders dataer på, og også skal kunne finde rundt i de her ting. Fordi vi jo både er et trykkeri og en skiltevirksomhed, og så har vi nogle dele over for bureauernes verden, som rentegning og også noget design og layout og sådan noget, dog ikke så meget, men vi har lidt. Jamen, det er også ens betydet med, at vi har rigtig mange forskellige filtyper flyvende rundt i vores system. Helt basalt set, jamen, så ligger alle vores kunders dataer gemt ude på et stort filservice-system. Og ja, det kan jeg lige vise dig. Kom lige med en gang. Herover i det her ark, der sidder vores primære storage-system. Det er her, hvor blandt andet alle vores kunders dataer bliver gemt. Og selve systemet har 18 terabyte storage kapacitet i øjeblikket, og vi bruger omkring 12 terabyte, så vi har lige 6 terabyte luft, før vi løber tør for plads. Så der er lidt tid nu. Alle diske kører i RAID level 3, og det er ens betydet med, at vi kan miste en disk og arbejde videre, som om intet var sket. Og så er det her system også spejlet over på et andet system i den anden ende af bygningen. Det her bliver der så også taget backup af. Der bliver taget backup hver tredje time. Der er taget et snapshot af alle de ændringer, der er her. Så hvis man fx kommer til at slette en kundes mappe eller en fil, eller man ikke skulle have slettet, jamen, så har vi, uanset hvornår det er sket, så kan vi komme 3 timer baglæns. Det vil sige, at vi har ikke mistet mere end 3 timers arbejde, sådan kan man sige det. Og så bliver der så hver nat taget en fuld backup ud af huset, så vi har en remote backup løsning også. Og det er simpelthen et tilfælde af, at hele bygningen skulle brænde ned, eller noget lignende skulle ske. Så. Men her, der ligger altså alle kundernes data. Nå, lad os komme ud igen. Så står du der vist igen. Ude i systemet derude, der ligger alle kundernes data så i en mappe, som der hedder kunder. Under den mappe, der ligger så alle de forskellige kunder. Hver kunde har en mappe, som simpelthen er navngivet i kundens navn. Under den mappe ligger der så en hel masse mapper med årstal. Selvfølgelig, det kommer an på, hvor længe kunden har været der. Altså hvis kunden, for eksempel nu er vi i 2017, hvis kunden nu kun har været her i 2017, jamen så er der selvfølgelig kun en mappe, der hedder 2017. I selve denne her kundemappe, der ligger også, foruden alle de her mapper med årstal på, så ligger der også de primære mapper. Og det vil sige, det kan fx være en designguide. Hvis kunden har en designguide, så ligger det derunder. Det kan være forskellige noter, vi har lavet gennem tiden omkring produktion for kunden. Jamen, så er der også en notemappe, hvor alle de her ting ligger. De ligger simpelthen ude i roden af kundemappen. Det kan også være kundens logo for eksempel, og alt sådan noget. Det ligger også derude, specielt skrifttyper og sådan noget. De hører også til derude. Så der har vi ligesom styr på det. Under de forskellige årstal, det kunne fx være en kunde, som skal have lavet nogle visitkort her i april måned til en medarbejder. Jamen så under kunden, under mappen, der hedder 2017, der vil så være en mappe, der hedder visitkort til Dorte, for eksempel. Ikke? Så det vil sige visitkort underscore Dorte underscore april. Det vil mappen så hedde. Og inde i den mappe, der ligger så de her filer, som vi arbejder med, som hører sammen med det her visitkort, vi så er i gang med at lave til Dorte. Jeg kan prøve at vise det som et rent eksempel. Prøv at se. Det er vores kunde online synlighed. Og der kan man se, de har været her siden 2014. Og nu er vi i 2017. Og der er en mappe for eksempel, visitkort Dorte januar.
Og der kan man simpelthen se de filer, som vi har haft med at gøre. Der ligger nogle InDesign-filer, der ligger nogle PDF'er, der ligger noget Photoshop-dokument, noget TIFF-fil, det er et billede, der ligger nogle EPS-filer, og så ligger der nogle andre forskellige filtyper. Men prøv at lægge mærke til det her. Filerne har ikke, altså det her, det er jo selv efternavnet på filen, altså filtypen, men der er noget her, og det er egentlig det, vi her i huset kalder efternavnet. Det er filtypebetegnelsen, om det er PDF eller InDesign-dokument. Men det her, det er det, vi kalder et efternavn. Og lige sætte dig tilbage igen. Ellers så bliver jeg lidt træt i hånden af at holde dig. Sådan der. Efternavnet, det er det, som der egentlig fortæller os, hvad er det, vi har fingrene i af fil. Hvad skal den bruges til? Ikke hvilket program den kan åbnes i, og sådan noget, fordi det siger selvfølgelig selve filtypenavnet. Altså er det noget for InDesign, eller Photoshop, eller Illustrator, eller hvad. Men efternavnet, det der, som du så, hvor der står underscore tryk, for eksempel, det fortæller os, hvad er det for en type, altså hvor er den fil henne i forløbet, sådan kan man kalde det. For eksempel, hvis vi nu sidder og laver et layout til en kunde, det kunne være layout til menukort, for eksempel, jamen så vil filen til efternavn hedde underscore udkast 1, udkast 2, udkast 3, så videre. Det er det, filen vil hedde, så længe det er et eller andet, der er rullende med en kunde, hvor kunden kommer med noget korrektur og skal godkende det, og så videre. Når kunden nu har godkendt det og sagt, fint nok, nu er det her menukort for eksempel, så har vi det som eksempel. Nu er jeg godkendt det, det er i orden, bare tryk det. Jamen, den PDF, vi så genererer til tryk, den hedder til efternavn. Selvfølgelig filnavnet, underscore tryk.pdf, fordi det er PDF-dokument. Det er ens betydende med, at mine kollegaer i produktionen, de så ved, jamen filer, der ikke har et efternavn, eller filer, der hedder et eller andet udkast, eller et eller andet linje, det er ikke filer, de skal røre ved. Og det er jo, fordi vi her i MediaMouse laver rigtig mange forskellige former for produktion. Noget af det, jamen det hører til i trykkeridelen, det er filer, der skal trykkes. Andre filer er noget, der hører til i storformat print. Det kan være filer, der skal i vores skæreudstyr, det kan være filer, der skal i fræs eller noget andet. Og for eksempel på messeopgaver, altså opgaver for en kunde, der skal afsted på messe, jamen så kan der godt være mange forskellige produktionstyper blandet ind i hinanden. Det kan være, at der er noget, der skal printes, det kan være, at der er noget tekst, der skal skæres, det kan også være, at der er nogle plader, der skal fræses bagefter, så når det først er printet på dem, så skal de også fræses, og det vil sige, at der er mange forskellige filer, der flyver rundt. Så for at holde styr på, hvad hører til hvad, så gør vi det simpelthen på den måde, at vi giver dem det her efternavn. Og vi har sådan nogle primære efternavne. Jeg kan dog nok huske dem alle sammen. Det kan jeg, når jeg skal bruge dem. Men lige nu her, der er det sådan, altså tryk, det siger sig selv. Det er filer, der er klar til tryk. Så har vi det, vi kalder en udskyd fil. Og udskyd, det er, hvis der sidder flere enheder. Det kunne fx være visitkort, hvor vi sætter flere dokumenter op på det samme trykark, for at udnytte trykarket ordentligt. Jamen, så kalder vi faktisk dokumentet udskyd i stedet for. Det kan også være, at det er noget til storformat print. Så kalder vi dokumentet print. Og der er så en lille detalje, når vi snakker storformat. Fordi når vi snakker tryk, så kører vi altid ud i ISO Fogra 39. Det er den farvestyring, vi kører med. Så vi ved, alle udskyd og trykdokumenter, vi laver, de er lavet med ISO Fogra 39 farveprofiler. Men i print, der kan vi arbejde uden for det normale farvespektrum i for eksempel smyg. Og det er også ens betydende med, at vi bliver nødt til at også kunne håndtere nogle andre forskellige former for farveprofiler. For eksempel er der en fotograf, der afleverer et billede til os. Så vil han typisk have skudt det og afleveret det i en RGB-farveprofil. Og typisk ud af et standard kamera, jamen, der kommer en sRGB-farveprofil ud. Her i huset vil vi så tvinge den over i en Adobe RGB farveprofil, som er et bredere farvespektrum end sRGB. Men det kunne også være, at det for eksempel er en plakat, som vi enten har designet her i huset, eller den kommer fra et bureau eller et eller andet, hvor at den kommer som smykfarve. Jamen så vil vi typisk assigne en Fogra-profil til den. Det kan også være et eller andet, vi får, hvor der allerede ligger en US Swap eller en Euroscape-profil i. Jamen så gør vi simpelthen det, at vi navngiver efternavnet på filen, også efter hvilken farveprofil der er i. Så f.eks. i storformat print, hvor det typisk er der, hvor det sker, jamen
er det den her, som jeg sagde før, plakat fra billede fra en fotograf, der skal laves en plakat, jamen så har vi jo assignet den her Adobe RGB profil til den, jamen så hedder filnavnet simpelthen underscore ARGB underscore print. Er det for eksempel en Uswap farveprofil deri, så hedder den underscore Uswap underscore print. Det er ens betydende med, at sandsynligheden for, at der opstår en eller anden form for misforståelse ude i produktionen, om hvilken farveprofil man skal benytte, når man kører det her dokument, jamen, den er betydeligt mindre, fordi at man kan se ovenikøbet på filnavnet. Vi skriver det også inde i vores system, inde der, hvor vi holder styr på alle vores jobs, altså hvad der ligger og opgaver. Der ligger en masse data også omkring, hvad skal det køres på for medie, hvad er det for en farveprofil, og alt det, det skriver vi også ind der. Men shit happens i kampens hede, der kan man altså godt tage fejl. Og det der med, at det også står i selve filnavnet, det hjælper altså bare på tingene. Så det bliver nemlig mærkeligt noget, hvis man for eksempel har et dokument, som skal køres i, lad os sige, Euroscale farveprofil, og man så for eksempel kører det i en Adobe RGB farveprofil, så kan sådan noget som grå toner for eksempel godt gå hen og blive grønlige i det, eller få et farvestik over i det rødlige toner for eksempel, i stedet for at være neutral grå. Det kunne også være bare en logofarve, som bare ikke kommer til at se rigtig ud, fordi at dokumentet er lavet i Fokra, men man kører det som en US-swap for eksempel med en fejl. Derfor så er det skidesmart for os at have selve det der stående i filnavn. Så er der det mindre at tage fejl af. Det kan også være et dokument for eksempel, som der skal skæres, altså noget folietekst til en butiksrude. Jamen, den skal ikke printes. Det dokument skal kun skæres ud af en folie. Og alle filer, der kun skal skæres, de hedder cut til efternavn, altså underscore C-U-T. Så ved man, det er filer, der hører til i en skæremaskine. Det kunne også for eksempel være et klistermærke, som der både skal printes og skæres. Og alle vores storformatprintere, de har også indbygget skærefunktion. De kan også selv skære tingene ud bagefter. Så for eksempel er et klistermærke, der skal konturskæres, jamen så hedder filnavnet simpelthen, lad os sige, at det er Uswap, dokumentet er signet med, jamen så hedder filnavnet simpelthen underscore Uswap underscore printcut, fordi det er dokumenter, både skal printes og cuttes i samme maskine. Nu begynder det at blive lidt mere langhåret. Hvis det for eksempel er noget, der skal ud i vores CNC-fræser, jamen så hedder dokumentet til sidst underscore fræs. Så ved man, at det hører til i fræseren. Et andet eksempel kunne være en skumpapfigur. Den skal igennem flere forskellige dele af vores produktion. Der er forløbet sådan, at vores grafiker vil tage simpelthen selve layoutet, og så hvis der ikke allerede er det i, jamen så skal der så tegnes en konturstreg rundt om. Det er jo meget, meget sjældent, at folk ønsker en papfigur, hvor det bare er en firkantet plade. Men han vil simpelthen tegne en skærestreg ind, som er det, som CNC-skæren skal skære efter. Og det her ligger sammen med motivet i et dokument, altså et samlet dokument. Og det her dokument, det er vi jo ikke interesseret i, bare bliver printet, fordi så bliver selve skærestregen også printet med ud på pladen, og det skal vi ikke have. Så det, han simpelthen gør, det er, at den her fil, den kommer til at hedde prepare til sidst, for den skal over i vores prepare-system. Prepare-systemet er det, der styrer vores CNC-maskine. Når den her fil kommer over i prepare-systemet, så tager prepare-systemet simpelthen og siger, okay, det her, det er et dokument, som skal skæres i noget plademateriale, og det her, det er noget, der skal printes. Ud af prepare-systemet kommer der så en fil, som er en printfil, hvor at den her skærestreg, den er simpelthen usynlig. Systemet, altså prepare-systemet, har styr på, at der er en skærestreg, og hvordan den ser ud, osv. Men selve filen, der kommer ud, der er skærestregen usynlig. Og derfor så er filnavnet så synt, underscore farveprofilen, det kunne så være en Uswap for eksempel, underscore print. Det vil sige, vi ved nu, at det er en fil, som skal i synten. Vi ved, at den kører med en Uswap farveprofil, og den skal printes. Så igen, så er der ikke nogen risiko for, at man ligesom tager fejl og for eksempel netop tager prepare-filen i stedet for at printe den. Man kan jo se, når man står og skal køre tingene, jamen er der ikke nogen print-fil, så kan man lige spørge en kollega eller tjekke selve opgaven og se, hvad er status på den, hvor langt var den egentlig nået. Det er sådan, vi håndterer vores filer her i huset. Som sagt, der er mange, mange forskellige måder at håndtere filer på, men altså,
det her, det er det, der fungerer for os, og det er jo noget, vi har lært af, af ren rå erfaring, af dårlig erfaring, vil jeg kalde det, hvor vi netop har fået taget et billede, som skal køre som plakat netop, og så har fået kørt i en Fokra-profil i stedet for en RGB-profil eller et eller andet, så er det kommet til at se underligt ud. Vi har lavet masser af den slags brøler, og vi kan også, altså jeg kan jo se de filer, vi får fra bureauer og grafik og sådan noget, jamen nogle gange, så er de jo bare navngivet med datoen, og så et underscore 2 for eksempel, ikke? Så den hedder sådan noget, altså 07, 04, 18, 17, underscore 01, 02, 03, 04, 05, og så ellers derudad, efter hvilken version det er. Og så får vi sendt en fil, som kunden skriver, ja, med, det skal I trykke eller printe, eller hvad det nu er, vi gør med den. Og så skriver tilbage til os 5 minutter efter, åh, stop, jeg kom til at sende en gale version. Det var ikke den, som der var den færdige, klar fil. Og andre gange, så har vi jo også prøvet at ligefrem have lavet tingene, og så kommer kunden bagefter og siger, hov, jeg kom til at sende det gale dokument. Det tror jeg, vi alle sammen i den grafiske branche i hvert fald har prøvet. Det har jeg også prøvet. Jeg har prøvet at sende hele kataloger til tryk i udlandet. Hvor at det har været en gal version, jeg havde sendt afsted, og måtte have fat i dem og sige stop. Ikke? Så altså, det har vi alle sammen prøvet, og det er også derfor igen, her i huset, der er ikke noget som helst, der bliver sendt til tryk i huset, eller print, eller fræs, eller hvad man nu vil, hvis det ikke har fået det der efternavn på, fordi den, der giver efternavnet på filen, det er også den person, der har ansvaret for at have tjekket, at det nu også er det her dokument. Det er den person, der simpelthen har siddet og lavet de sidste ændringer og sagt, okay, nu er det fint nok, nu er det klar til tryk. Så der er også rimelig stor sandsynlighed for, at dokumentet så også er det dokument, som det skal være. Ikke desto mindre, så kan der en sjældent gang imellem ske en fejl alligevel. Jeg håber, at du blev en lille smule klogere, og i hvert fald måske fik lidt inspiration til, hvordan du kunne håndtere dine filer. Kunne du lide den her video? Men gik du glip af den tidligere, så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal. Og læg eventuelt også en kommentar, fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for, at du kiggede med.